Vi har fået helt nyt merchandise, både tracksuits, muslimer, rygsækker og caps, udover alt det andet, vi de har. Jeg vil blive virkelig glad, hvis I smutter ned på linket i beskrivelsen og køb det, inden det er for sent. Hej og velkommen til en ny sommerserie, som jeg kommer til at lave på den her kanal. Og i dag, der er vi simpelthen, på lige at se. vi er altså et ret flot sted, vandet er ret flot, og vi er lige nu på en båd her, og vi skal til og ind i den her by og udforske, hvad den her by har på sig. Og jeg kan allerede se, at der er en mand hernede, der hedder Ross. Hej Ross. Det er simpelthen min båd her. Jeg kom med den her båd over til den her by, og så tænkte jeg, hvor du hvad, jeg kan da lige tjekke den her by ud, fordi der er en mand her, som hedder Ross. Hej Ross. Åh, oh, han har noget. Hej Spyplant. Du var godt, kunne, du kunne komme med så kort varsel. Det er jo blevet sommer, og alle i byen er ude at rejse, men der er ved at ske mærkelige ting. Kan du kigge på det? Jeg ved, at Jones er hjemme, og han ved nok noget mere. Okay, Jones er hjemme. Så det er bare lige der, at jeg ikke ved, hvem Jones er. Så, øh, så det er jo godt, på lige at se det her vand. Det er altså ret klart. Det er klart vand, det her. Og det er ret sejt. Okay, vi skal bare have fundet Jones. Hallo, Jones? Jo Jones? Er der nogen, der har fundet? Der er en mand dernede. Åh, oh, det er Jones. Der er to mænd. Okay. Jamen, hej øh, Jones. Ah, velkommen tilbage, Spy. Det er lang tid siden. Ja, jeg var faktisk... Øh, jeg har været i den her by før, men der var ikke rigtig noget galt. Så derfor så... Øh, så, så, jeg flyttede så Men okay, øh, ser du Der er kommet nogle mærkelige væsner, som bryder ind I folks huse Du må meget gerne bringe mig deres hjerter Så jeg ved, de er væk Deres, deres hjerter Undskyld mig Hvad, hvad mener du med deres hjerter Jeg kan da ikke bare, skal jeg dræbe folk Eller hvad, skal jeg dræbe Jeg er lidt i tvivl lige nu, der er en mand dernede Okay, men i folks hus. Jeg kan da ikke oh, jeg kan da ikke se nogen. Hvad mere du med i folks hus? Hmm Det er lidt mærkeligt, er du sikker på at du ikke ser syne eller noget andet? Wow, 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 wow Wow, wow, nej, nej, hvad er det der? Hvorfor er der en? Wow, den kan bevæge sig <laughs> Undskyld, hej uh, Hej, uh, wow, okay, er det Ja? Ja <laughs> Undskyld, var uh. du mig? Er vi ude at du efter med, mig her? For det synes jeg ikke du skal gøre huh? Ah. Okay. Åh <laughs> okay. oh, nej. What? Det kan ikke slå mig. Dumme ting. Gå væk med det. Der er flere. Der er flere. Der er, der er, der er to. Der er to. Ah, Wow. Øh. Uh. Øh. Uh. Kan vi godt. Kan vi måske lige stå her? Åh, oh, de kan ikke ramme sig herfra. Whoop. Huh. Åh. Han åbner lige døren her. Det, det er en mærkelig leg, kan jeg mærke. Men ved du hvad? På et eller andet tidspunkt, så må de her der dø. Hvad er det her for noget? Gå væk med jer. Go, wow, okay Der, der, wow Okay, det skader ret meget dem her Hå, hvor, hvor Ja, ned med jer yeah. Farvel Okay, hvor meget liv har de her lige? Skal jeg hoppe eller noget? Væk, væk Væk fra mit, væk Kan I gå, gå væk, kan I gå væk Hva? Kan I gå væk Væk, åh, oh, den døde Er det din hjerte? Det lyder ikke rart, hvis jeg skal være helt ærlig Gå væk med dig, sådan der er det deres hjerte? Det er deres hjerte? Jeg har fået deres hjerte, hvorfor har jeg fået deres hjerte? Oh. Der er en med derude Kan i se det? Den er der, det kan jeg bare se Okay, åh oh, der er en mere der Halløj Så er det pvp up så er det pvp ah. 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 Ud uh. <laughs> Nope. jeg skal ikke her, der må du lige, uh, Nope. Det må du selv klare der, der eller der må du lige blive derinde Ja, oh. yeah. hva? Huh? Wow, okay, de er faktisk ret svære, den her De er ret svære Sådan der Nå Okay Jeg skal lige regen noget liv her, før jeg, før jeg kæmper mod dem igen Come on Vi har dræbt to af dem Jeg ved ikke, hvor mange vi skal Jeg ved ikke, hvor mange, at han vil have Jeg aner ikke, måske det er bare alle sammen Jeg er ret sikker på Okay Bum, tre stykker. Er der flere herover? Nope, det er der ikke Okay Hvad så med herude? Der er en der Og oh, den har allerede set mig Den kan svømme De kan svømme Hvorfor kan de svømme? Der er også en der den har set mig allerede. What? De kan se mig for langt. År? Ah, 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 ah. No, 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 nope. Nope. no, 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 Okay, de er de er lige lidt svært med her. Ej, boop. Ja, faldt ned i vandet med dig. Øh! Uh, boop. Og... Åh, uh, oh, den er gået tilbage på sin plads. Det er godt, det der. Ja, <laughs> bliv der, hvor du har et til. Huja! Nu, er, nu har er han så set mig, ikke? Så hvis skal bare lurer det. Okay, vi løber tilbage. Vi løber tilbage. Den skal ikke se mig. Den skal ikke sige på den der Nu, nu er det lige dig og mig Det er dig og mig, du skal ikke kalde på din Nej, gå til nej ah! Tilbage Boop. Væk med dig Ja Kan ikke komme her og, kan ikke komme her og svømme op til mig vel Farvel med dig Vi tager ned hele tiden Og farvel med dig Åh, oh, det er godt, de er ude i vandet ja, <laughs> Væk med vand, væk med dig Nej, tror du, du kommer op af vandet mig? <laughs> jeg, kan... jeg kan, jeg kan, jeg kan blive, de kan bare blive nede i vandet for evigt Nope, de prøver sådan Kom nu, jeg vil op Nej, du må ikke komme op af vandet Bup. Okay, jeg skal, jeg skal også passe på mere og kaste dem væk fra vandet. Bup! Bup! <laughs> Ej, det er dumt det her. Det er synd for dem. Det er lidt synd for dem. Men uh, ved du hvad? Det er faktisk ikke synd for dem. De vil dræbe mig, dem her. Og oh, boink! Eller boink! Åh, oh, nej, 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 jeg skal ikke i vand. Jeg skal ikke i vand. Det er ikke, det er ikke, det er ikke, det er ikke godt det her. Får vi med dig. Og dig. De skader ret meget. Og dig. Og dig. Ja. Okay. Come on oh, den, ja, og så løber du tilbage ud i vandet. Det er måske lidt dumt. Og forvent dig. Og dig. Åh, oh, døden. Nej, oh, den tog mig lige en dukker. Damn it. Lad være med at tage en dukker. Dø mere. Huller. Åh, oh, ja. oh, der er en mere. Du kan ikke mene, der er en mere. Det kan du da ikke. Øh, uh, okay, jeg skal ikke. Åh, oh, nej. Nej, hvad tro, tror du? Du kommer tæt på mig, hva'? Tror du, du bare du vil nærme mig? Nærme dig mig. Bum. Okay, hvor langt. Hvor meget liv har de? Åh, oh, den døde. Også dig Nu er det også dig Ja, den ene er død den, Sådan der Ja tak Okay Så det vil sige, at der er også en mere derovre øh, lad os lige se, vi har fået den her Bum, jeg har fem hjerter Jeg ved ikke, om vi skal have sådan seks hjerter eller andet Okay, der er også en herover. Ej, den har set mig Den har set mig, men kan den komme forbi? Det er spørgsmålet øh, kan vi lige lave noget på et kur herop? Sådan der Ja ah. Boop. Wow Wow, det er jeg ikke meningen der Pup! Okay, vi, vi, er ret jeg kan, ikke lide, jeg kan ikke lide det der vand Der er så meget vand Altså sådan, jeg mener Altså, jeg er ret meget af det, ikke? Så jeg, jeg, er lidt bange. Jeg hader sådan, altså, for meget vand. Så man kan ikke se noget af bare vand. Det er lidt sådan, det er lidt scary. Så der tror jeg bare lige, vi bliver her. Bum. Nej. Nej. Nope. Wow, wow. Okay, nu synes jeg lige, vi slår af. Men det gode er, at de, de kan ikke rigtig bevæge sig særlig hurtigt i vand. Men de er ret hurtige op på, på, land. Come on. Come on. Det er bare lige... Du skal bare lige... Bare lad det ske. Bare lad det ske. Altså, der er ikke rigtig så meget der. Du skal bare lige... Whoop. Og whoop. whoop. Aha, det er faktisk en ret god strategi her. Vi skal lige op og have noget. Vi skal lige trække vejret her. Så langt skal så vi ikke være under vand. Er det, sådan, det er sådan mærkeligt. Prøv at se. De ser sådan helt anderledes ud. Den er sådan helt øh, blåagtig. Okay, det er mærkeligt. Åh, oh, den død! Nej, den, jeg den, vi skal nu på bunden her. Sådan der. Okay. Vi fik seks hjerter. Er det alt? Det må være alt det der. Please fortæl mig det er alt. Lad os prøve at gå tilbage til ham med de her hjerter. Og så lad os sige... Eller lad os håbe, at han har et eller andet til os. Eller hvad han, hvad han sagde. Kigge, Okay, ja, yep, sådan der. Er det vil blive nat? Nej, det er det ikke. Okay, vi skal tilbage. Jones, jeg har seks hjerter til dig. Oh! Quest complete. Quest complete hjerter. Crafting table, stick og appetite. Hvad? Kan jeg spise dem her? Quest, eller... Det er som om, jeg skal lave noget, ikke? Altså, jeg har fået en stik og seks af dem her. Okay. Hvad, øh Okay hvad, hvad skal jeg lave Hvad øh, Hvordan laver jeg Hvordan skal jeg lave en øh, øh, hvad, hvad vil du have jeg skal gøre her <laughs> um, Jeg er lidt Wow Appetite berserker sword <laughs> 16 attack damage Og 0,8 attack speed What Det tror jeg nok var det Okay nu vil det blive nat wow. Okay vi tager lige den her Vent, har vi lige fået den her? Vi har lige fået et mega godt svær. Okay, nu bliver det mørkt. Kan den overhovedet dø den der? Og oh, måske måske han ikke dø. Ah, oh, jeg slog med sværdet <laughs> så der var der ikke sket noget. Fair nok. Okay, jeg troede det var bare bugget, at man ikke kunne se de der partikler. Okay, nu er det mørkt. Ej, what? Prøv at Er det. Okay, det ser mærkeligt ud det der. Okay, nu er det meget mørkt. Sådan meget mørkt. Wow, oh, det er sådan, det gløder der. Det er lidt mærkeligt. Okay, lad os bare smutte over til, øh, hvem er det? Hvem er du? Markus. Hej Markus. Øhm, kan det eventuelt lige blive dag? Øh, jeg mener, altså, er der ikke nogen af dem, der har en seng? Der må der være nogen af dem, der har en seng. Er der ikke, kan vi ikke lige smutte ind til dig og håbe på, at du har en seng? Åh, oh, der er en seng her. Boop. Lad os lige sove. Lad os sove her. Okay, så bliver det dag. Bum, så er det dag. Og så skal vi simpelthen ud igen. Øhm um, hvor er det? Det er her. Markus, hej Markus. Hvad har du at sige til mig? Okay, wow, det er da et sejt Men det er ikke, hvad jeg skal bruge lige nu. Der er nemlig spredt nogle krystaller ud i husene, som du gerne må finde til mig. De siges at være meget værd. Nogle krystaller? Ud i husene? Okay, jamen så lad os da bare gå igennem husene her. Er det, hvor? Kan man gå ind i det her hus nogle steder? Er åh, oh, den kiste her. Krystaller. To krystaller. Aha, vi har fundet to krystaller. Yay. Okay, det var da meget godt. Okay, så det vil sige, der er krystaller inde i husene her. Eller måske er det sådan om. Der kan jeg ikke rigtig komme forbi. Okay, så der er krystaller et eller andet sted. Åh, oh, en kiste mere. Krystaller. Så han noget om, hvor mange krystaller? Kan vi lige tage med ham igen? Øh... Uh, nogle krystaller. Hvad er nogle krystaller? Det er da skal det ikke bruge nogen krystaller til noget. Jeg skal bruge et antal af krystaller. Find mig. Wow, halløj. Find mig. 100 krystaller. Agtigt. Er der nogen noget i vandet? Altså, det kan da ikke bare sige nogen krystaller. Kan vi ikke komme den der vej? Kan vi kan ikke komme derom. Okay, så må... Hvad så med... Vi har fundet 6 krystaller. Hvad er det, sådan 10 krystaller, vi skal finde, eller sådan noget? Jeg ved, jeg ved ikke hvor mange krystaller Okay lad os, bare, lad os bare lede lidt videre indtil vi simpelthen ikke kan finde flere krystaller Det kunne godt være nu <laughs> Det kunne godt bare være 6 krystaller Men det virker altså vi fandt dem ret hurtigt Så jeg ved ikke om det bare er 6 krystaller Lad os se nogle af de andre huse øhm, Der er en mand der noget Men jeg tror først, vi skal tage med ham bagefter Vi kan også gå herind Hvad sker der herinde Der er en åben dør Der er en åben dør Der er en kiste Woop. Otte krystaller Er det det er det det? Og oh, prøv at se, jeg vil rigtig gerne over til den anden. Prøv lige at se. Det ser ret sejt ud, alt det der, der, der er om på den anden side. Prøv lige at se. What? Ej, der vil jeg også gerne om. Det kan være, at vi kommer derom senere. Det vil jeg virkelig gerne. Okay, der er palmer her. Det er ret flot. Um, kan man komme ud herfra? Det kan man nok godt. Bum, den her vej. Er der flere krystaller? Jeg tror ikke, der er flere. Ved du hvad? Jeg tror egentlig bare, vi... Ved du hvad, vi taler med ham? Hallo, Markus. Hallo. Og oh, ny quest. Kister. Vent. Kom, quest complete Quest complete kister Oh What Fik vi lige Appetite helmet Vi har lige fået, vi er lige fået gear What Det er jo virkelig godt gear det her Prøv lige at se os ha! Okay, vi ser, vi ser ret sej ud Vi ser ret sej ud Det er faktisk virkelig sejt med det her shader noget her Prøv lige at se hvor sejt det her ser ud Det er altså virkelig cool Nå, jamen øh, Så klarer vi den Okay, så er der en anden mand her Halløj, hvad hedder du? Liam Hej Liam øhm. Um, okay, vil du hvad? Hvad siger du Liam? Jeg er lidt bange for hvad du siger Okay Du, eller der er allerede kommet en her af monstre Og de har bosat sig i dette hus Der er også en boss blandt dem Du skal nok dræbe bossen for at de andre forsvinder skynder og du vil få noget meget værdifuldt What? Og hvad står der så? Ny quest, boss, jeg har fået en quest der hedder Boss Og jeg skal dræbe en Boss Og en her af monstre Okay, de har bosat sig i det her hus um, okay Ja, yep. jamen øh, så skal vi da bare ind i det her hus uh, det er der man går ind, simpelthen Kan vi lige lure ind ad vinduet? Det er nogle ret sej vindue det her Er der nogen derinde? Åh, oh, ja! Yeah. Der er endnu en af de der Bob ting Der bare bobber op og ned, det er også der Hvorfor er der de der Bob ting der bobber op og ned, de er virkelig irriterende Wow, de kommer alle for mig hen. Ah, væk med jer. Væk med jer. Wow, politi. Jeg kan slet ikke dø. Okay, måske kan jeg, det ved jeg ikke. Men politi. Politi, det virker der, men vi mister det svært dør billeder på dem, ikke? Men politi, de har ret meget liv, selvom med det her svært har de ret meget liv. De bliver lidt bedre, kan man se. Men er du sindssygt, nu dør vi ikke. Det vil I godt. Eller hvis de, hvis de slår længe nok på os, kan vi godt dø, kan jeg mærke. Okay, kan I lige... Åh, oh, der... det døde ingen gang. Fuck, gå nu væk. Gå nu væk. Det var da simpelthen så irriterende Vi skal nok lige charge den her fuldt op Og så hur Den døde Hur Og de to er man døde Og dig Kom on Også dig Kom nu Du skal også Ved du hvad Du kan ikke, du kan ikke slippe Sådan der Så døde det Så døde de alle sammen Herude er der ikke nogen Okay Hvad så med herude Så sværet frem Okay Cubium Det er bossen Det er bossen der Cubium Dom Cubium din dumme boss. Cubium. Hvorfor? Hvorfor er der en boss, der hedder Cubium? Hvad sker der her? Come on. Nu med dig, nu bliver det også, nu bliver det også snart nat. Hvorfor bliver det snart nat? Det har lige været, det er lige... Oh. Okay. oh, okay, det bliver hurtigt nat. Er du sindssygt? Nu er det bare nu er det mørkt. Nu er det mørkt. Ved du hvad? Men ved du hvad? Det, det skal du... Det er dig, der har gjort det mørkt. Er det dig, der gjort det mørkt, hva? Nu med dig. Oh, boss, quest complete. Vi kom til questen, for vi dræbte Cubium. Okay. Hallo? Hej. Liam, hvad så? Åh! Oh. Nøgle! Vi har fået en nøgle! Jeg tror jeg lige, jeg smutter over og sover hurtigt. Hvad mener du med nøgle? Hvor var det, man kunne sove henne? Var det herinde? Var det her, der var et eller andet herude? Jep, halløj Okay, så... En nøgle? Okay. Um, jamen, vi har fået en nøgle. Det er jo altid godt, kan man sige. Så er det bare lige, at jeg kan nemlig komme jeg kan komme ind i alles hus. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge den her nøgle til, hvis jeg skal være helt ærlig. Er der nogen, der ved? Åh, oh, vent. Jeg er ret sikker på, at den her port kræver en nøgle for at åbne. Og jeg er ret sikker på, at jeg har en nøgle. Så. Den her port kan åbnes med en nøgle. Skal vi åbne porten? Ved du hvad? Jeg tror faktisk, at jeg slutter slutte episoden af her. Ja, det er måske ret ondt, men jeg tror faktisk, at jeg slutter episode 1 af her af min sommerserie. Og det, jeg kommer til at gøre, ikke? det er, at jeg kommer til at uploade den her hver fredag. Det kommer til at blive en serie, der kører hele sommeren, så hver evig eneste fredag kommer jeg simpelthen til at lave episoder af sommerserien her. Så den kører over, over sommeren, og så må vi se, hvad der sker til sidst. Det glæder mig altså rigtig meget til. Det er ret sejt, det her. Øh, men i hvert fald så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så har jeg med. Hvis I gerne vil se episode 2 af det her på næste fredag, så husk lige at skrive det ned i kommentarerne og smid like på det her. Fordi så, øh, så det er episode 2. Det kunne være rigtig sjovt. Men i hvert fald så vil jeg sige tak, fordi I så med. Og så er der ikke andet at sige, end at vi ses til episode 2 på næste fredag. Hej!